Vi er jo ved at lave en film om en kunstner. Ja. Og det er jo bare det, vi er ude at sætte regi op til, at det skal filmes i morgen. Han lavede sådan en milesten inden for graffiti. Det er sådan noget der giver mig et gåsehud. Mr. Disco! I finally meet Susa. Susa kommer af ordet suge sammen. Jeg har brug for hjælp for, at mine visioner kan blive til noget. De gamle italienske mestre havde jo sikkert også en her hjælper. Han giver den der sygdomkamp til fucking stregen, ikke? Hvis han stadig havde kunne bruge den, da han er malet røven ud bukserne på alle sammen. Det jeg gør, det kan man ikke.